Vi skal lave en visuel film fra en lækkelse, ikke? Om filmen 1, 2, 3 nu, som er en filmatiseret udgave af bogen af samme navn. Skrevet af Jesper. Et eller andet efternavn, ikke? Hej, Niklas Larsen her. Jeg er 17 år gammel, jeg går på Helligdags Naturskole. Vi har fået en opgave. Skide fed opgave. Vi skal lave en virtuel filmfremlæggelse. Skide godt. Jeg hedder Magnus North. Jeg går på Helligdags Naturskole. Ja. Er jeg død? Er tilstedeværelsen virkelig? Kan jeg mærke grunden under mig? Kan jeg mærke vinden? Er det varmt? Er det koldt? Mit hjerte isner. Hvad sker der i den her? Der sker sgu nok bare det, at vi har en fyr, der hedder Jeppe. Så har vi en pige, der hedder Cecilie. De møder hinanden på gangen, eller sådan første skoledag, hvor hun synger en sang. Og så bliver de forelsket hinanden ved første blik. Og det er skide godt. Og ham Jeppe der, han spiller så basket. Og han er lige blevet udtaget til det store kup i USA eller andet. Det er ikke rigtigt med. Men ja, det går skide godt for dem. Og så så siger det, at en uges tid. Så kommer de tilbage. Og så går det en tur. Og så fortæller Cecilie så Jeppe, at hun har kronisk kræft eller andet mystisk noget. Og det bliver han selvfølgelig lidt ked af sådan lidt. Så det er skide godt. Og så sker der lidt andet sjov. Det vil jeg ikke huske. Det er ikke rigtig med. Men i hvert fald pludselig er det film, fordi at hun dør så senere hen, og det er noget rigtig godt. Fordi det bliver Jeppe jo selvfølgelig rigtig ked af. Og han bliver rigtig trist og overvejer faktisk at droppe sin karriere inden for basketball. Det var virkelig trist. Men filmen slutter sig med, at ham og hans gode ven Jack, de så kører til Spanien eller Frankrig eller London, jeg kan ikke huske det. Og så hygger de sig dernede. Og så ser man lige Cecilie i bagspejlet. Hvor mange regnbuer sætter du på filmen?